Jeg synes, det er forkert, fordi danskerne siger, at man skal ordne sig efter, at de siger, at man skal være dansker, ikke? For jeg kan godt lide at være jugoslaver. Jeg har ikke noget imod. Men jeg kan også lide både danskere og jugoslaver, ikke? Så har jeg ikke noget imod. Hvorfor skal man gøre om på menneskerne? Det synes jeg er mærkeligt. Det som danskerne siger, at indordne sig på ligesom... Altså, de siger, at de skal være det samme som danskere. De skal ikke blive sådan, som de er. Men man skal også huske at tale sin egen sprog og sådan noget. Fordi det er det, der er svært. Hvis man nu kommer derned, eller hvor man kommer fra, ikke? Og man kommer derned, og man ikke kan sit eget sprog. Og så bliver man drillet også dernede. I skolen, der har jeg aldrig spurgt mig om, hvordan er levet dernede i Jugoslavien og sådan noget. Der har jeg aldrig også spurgt mig om, så hvis de har spurgt mig om det, så kunne jeg fortælle det hele, hvordan det er at leve i Jugoslavien og sådan noget. Så kunne de måske bedre forstå, hvordan de har det dernede og sådan noget. Men det spørger de mig aldrig om. De spørger mig kun, hvad det hedder på jugoslavisk stole og sådan noget. Det interesserer mig ikke så meget, men det er vist bedste, hvis de spurgte mig om, hvordan det er at leve, så kunne jeg fortælle dem og sådan noget. Det spørger de mig aldrig om. Fali sogna didactiche, mozione umerzite, se non tieni più mahite, per proponi tro critiche, se c'è dessa yamadite. Vi kommer fra et landsby i det sydlige Jugoslavien, for det der hedder Makedonien. Vi rejser herned et måned hvert år, når vi har sommerferie. Det tager flere dage med tog. Jeg tror næsten, der er 3.000 kilometer fra Danmark til Makedonien. Che mi mette le concrete, si poi vogliono strade diete, greco scogne ci mette, passaporti nervite, niam tu mi per piacerte. Vores landsby ligger tæt ved Albanien. Vi taler albansk, og vi er muhammedaner. Folk lever her af landbrug. De har jord og nogle dyr. Byen ligger i bjergene, så der bliver ikke så varmt her som nede i kysten. Selvom gaderne er tørre og støvet, er markerne grønne hele sommeren. Om vinteren kan det blive meget koldt og nogle gange sne. Her i vores by Dobroste bor der næsten 5.000 mennesker. Der er ikke jord nok her, til at alle kan leve af det. Derfor er rejst mange herfra for at finde arbejde andre steder. Der er mere end 200 mennesker fra vores landsby, der bor i Danmark nu. Min far rejste til Danmark for 10 år siden. Efter nogle tid hentede han os andre. Nu har jeg boet i Danmark i 9 år, og kommer kun til Jugoslavien i sommerferien. Børnene hernede lærer om deres tro islam i koranskolen en time hver morgen, også i sommerferien. De starter klokken 6 om morgenen, inden de går med køerne i marken. De lærer at læse Koranen på arabisk, for den er ikke oversat til vores sprog. Så forklarer læreren, hvad det betyder bagefter. Hos os bestemmer vores tro meget, hvordan vi skal leve til daglig. Vi skal respektere de ældre, hjælpe de svage, give penge til de fattige. Vi må ikke drikke vin
og ikke spise svinekød. Læreren fortæller os, hvordan vi skal vaske os grundigt, før vi går til bøn i moskeen. Først armene, hænderne. Ansigtet, øjnene og munden. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yawmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne Errahmanirrahim. Maliki yawmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Unë jam arsimtar në fshatin Dobrosht, jap landën e historisë dhe të geografisë. Jeg er lærer i landsbyens skole. Skolen har 8 klassetrin og mere end 600 elever, drenge og piger sammen. Der er mellem 30 og 40 elever i hver klasse. Alle skal gå mindst 8 år i skole i Jugoslavien. Mange ønsker at fortsætte efter 8. klasse, og de går derfor videre på andre skoler i de større byer. Vores modersmål er albansk, og vi underviser derfor på albansk her i skolen. Derudover lærer børnene også makedonsk, som er republikkens sprog. Endelig kan eleverne vælge at lære fransk, engelsk eller russisk. Programën shkollore për shkollat fillore 8-vjeçare edhe me shkollat e mesme e tjera, nxënësit mësojnë edhe gjuhë të huaj. Nu er det sommerferie, og skolen er lukket. I ferien hjælper børnene deres forældre med landbruget. Jeg arbejder også på markerne i sommerferien. Det regner ikke så meget om sommeren, og vi bruger derfor vandet fra bjergene til kunstvanding. Vi har gravet kanaler, som fører vandet ud til markerne. Alligevel kan ikke alle folk her leve af landbruget alene. Vi dyrker mange forskellige afgrøder, f.eks. majs, græskar og bønner på den samme mark. Der er kun 2 store fabrikker i hele kommunen, men der er ikke arbejde til alle. Derfor rejste mange mænd til Vesttyskland og Skandinavien omkring 1970, da der var brug for deres arbejdskraft på fabrikkerne i de lande. De fleste af mændene har senere hentet familien til Vesteuropa. Så nu går mange børn herfra i skole i Berlin, Oslo eller København. De glemmer derfor hurtigt at læse og skrive deres eget sprog. Det er et stort problem. Når kornet er modet, får alle travlt med at høste. Der er kun 3 majtasker til at klare alle markerne omkring vores landsby og nabobyerne. Mændene laver mange aftaler med ejerne af majtaskerne, men ofte kan man være parat og vente i flere dage, før de kommer og høster ens mark. Men når majtaskerne endelig kommer, bliver der travlt. Alle hjælper til, også børnene. Her i Jugoslavien er børnene næsten med til alt, hvad de voksne laver. I Danmark er der noget andet.
Der arbejder min far på en fabrik. Jeg har aldrig været med ham og se, hvad han laver. Og jeg kender ikke dem, han arbejder med. Også de børn, der er hjemme på ferie fra Danmark, er med i arbejdet. Her i Jugoslavien, der kan man komme ud, når man vil. Det er noget andet noget. I Danmark også, der kan man ikke, fordi den bliver drøllet nogle gange. De drøller ikke meget mere end en pige ude af Pakistan. De går og banker en drøller en mere. Da jeg lærte dansk, så skulle vi på ferie igen. Her til Jugoslavien. Dengang, der skulle jeg ikke gå med køer. Der var jeg alt for lille. Og så, da vi kom tilbage, så skulle jeg til at gå i skole. Jeg gik i skole. I Stronghavn skole, den nede i Ishøj. Og jeg skulle læse sprog i den multiklasse. Så jeg skulle 6 måneder skulle gå i det der multiklasse. Og der blev jeg ikke drillet. Så da jeg kom ind i klassen, der blev jeg heller ikke drillet. De spørger mig, hvad jeg hedder og sådan noget. Så legede vi så efter et uge. Og så blev jeg lidt drillet. De stod sådan nede og sådan noget. De stod så, de rødhår og æb og sådan noget. Jeg havde rødhår før. De sagde, hvorfor I er kommet her i Danmark, har I ikke noget mad og sådan noget. På de store marker er mange familier sammen om høsten. De ejer hvert sit stykke jord af den samme mark, men de dyrker jorden sammen. Senere deler de kornet efter hvor stort stykke de ejer. Hver morgen går vi med køerne ud af byen for at finde græs til dem på grøftekanterne. Det er børnene, der sørger for, at dyrene får noget at spise. Fordi man har dyrket på alle markerne, er der ikke nogen indhegninger, hvor køerne kan gå og græsse. Vores hus er almindeligt stenhus. Som regel ligger 3-4 huse omkring en gårdsplads. Her laver man mad og arbejder sammen. En familie hos os er ikke bare far, mor og børn. Vi bor sammen med bedsteforældrene og sammen med farens brødre og deres koner og børn. Og med farens søstre, som ikke er gift. Der bor mange, over 20 i alt. På den måde er der mange, som kan tage sig af de små børn. Og der er altid nogen, der kan passe bedsteforældrene, når de bliver gamle. De kommer ikke på alderdomshjem, ligesom i Danmark.
Pigerne lærer håndarbejde, og de er helt små. De lærer at væve og sy og brodere. Det meste af tøjet laver man selv. Når pigerne bliver gift, flytter de hen til deres mands familie. Det kan nogle gange være svært for dem, hvis de ikke kender familien så godt. Meget er forandret, og mange mænd rejser til andre lande for at arbejde. Nogle tager deres familie med, men andre lader konen og børnene blive tilbage. De ser ham måske kun en gang om året, når han kommer hjem på ferie. I Netivans familie, hvor alle mændene engang rejste, kun bedstefaren var tilbage sammen med konerne og deres børn. Han var i Danmark i 7 måneder. Der var en eller anden strejke. Jeg ville have, at han skulle komme tilbage hertil. Jeg skrev brev til ham. Jeg var ked af det. Jeg havde ingen penge, ingen penge. Og jeg skrev til ham igen. Jeg græd. Hvad skal jeg gøre, når du er der? Jeg vil med dig op. Og jeg ringede. Hvor er Nevzat? Og jeg tog telefonen og smed den afsted. Du skal komme hjem her hos mig. Han vil være i Danmark, men jeg vil ikke give ham lov. Jeg vil ikke have det. Hvad skal jeg gøre her med 2 små børn? Alene. Jeg har været i Danmark i 7 måneder. Dengang var der krig mellem Israel og araberne. Mange de strejkede i Danmark, og det var svært at få arbejde. Jeg havde arbejdet i 4 måneder og var arbejdsløs i 3. Så tog jeg tilbage hertil. Efter nogen tid, der var jeg heldig at få arbejde her. Jeg arbejder med byggeri, men lønnen den er lille. Jeg vil gerne til Danmark igen. Ikke mere Danmark. Du skal blive her. Ikke mere Danmark. Du kan da komme med. Nej. Jo, du kan. Du bliver her. I landsbyen er der næsten ingen butikker. Når folk vil spise kød, sender de bud efter en slagter. Han kommer hjem til dem og hjælper dem med at slagte en af deres egne køer. Han hjælper dem med at flå dyret og viser dem, hvordan det skal parteres. Inde i husene er der køkkenet med komfur, men det bruger vi kun om vinteren. Om sommeren laver vi altid mad udenfor. Vi er næsten kun indenfor, når vi sover. Det meste af det mad, vi spiser, ligner det, man får i Danmark. Vi spiser kartofler, bønner, tomater, kål,
og andre grøntsager. Og al slags kød, bare ikke grisekød. Jo. Spajte ci ne liste tam. Ale takie se na ta, che ni provo to sai che ni provo, vedete che ni provo, non corde. E non se controlla. Spatire, non spatire se poi. Scusa Benedetta, Scusa, jeg er sufficiente poi. Der er meget i den måde, man lever på her, som jeg ikke er vant til, fordi jeg har boet så længe i Danmark. Så på en måde er jeg både fremmed her og i Danmark. Men i Jugoslavien bliver jeg ikke drillet, så jeg kan nok bedst lide at være her. Om sommeren, når alle, der arbejder i andre lande, er hjemme i landsbyen på ferie, så bliver alle familiefesterne holdt. De er i virkeligheden et dårligt tidspunkt at feste på, fordi der er så meget arbejde, der skal gøres i markerne. Men kun om sommeren er hele familien samlet. Mændene og kvinderne fester hver for sig. Mændene danser gennem byens gader med et lejet sigøjnerorkester forrest, og alle, der har lyst, er velkommen til at være med. Mange af festerne varer 3-4 dage. Når der er bryllupsfest, kører bilerne tudende gennem gaderne for at hente bruden. Hele byen deltager i festerne. Mændene går i procession. De bærer det albanske og det jugoslaviske flag forrest. Hver søndag holder drengene i landsbyen
Brudkamp på torvet. Når vores sommerferie er forbi, og vi rejser til Danmark, så bliver familierne igen delt. De gamle bliver tilbage. De savner os, og vi savner dem. Det er svært. En 8. klasse i en Københavns skole med mange indvandrerbørn. De har stjålet alt, hvad de kunne, men så går de at lyve, og så går de at bruge til gælder helvede. De kom ikke, man der var lige med færdige, men nu er de store Mercedes-biler og skidt og lort, men. Og de har bare fundet penge, alle ungerne, mand. Ja, og så hvis man kommer over og slås med dem, så trækker de kniv på det samme. Det er værre dyr, mand. Hvad er beskidende? Hvad er kræde? Det er en dag med, mand. Det lugter af lidt. Tyrker-ass. Din tyrker. Sorte. Nej, vi får lov til at gå skæl. Nej, det gør jeg sgu da. Det er for meget. Du skal sendes hjem. Danmark skal spare en fandens masse penge. Hvor fanden sætter vi dem ikke bare hjem? Så får vi selv arbejde igen. Så skal det være, at det går noget bedre. De får sgu socialhjælp. De betaler ikke engang skat. De kan få så mange penge til møbler og hele balladen, som andre ikke, altså danskere ikke engang har derhjemme. Og så tager de hjem og bygger kæmpe store huse. Så er det ikke klart tilbage, så kommer de herop, og så kommer de også herop og tjener penge. Så det er der også til deres unger og børn og hvad hedder det? Unger og børn? Ja, så skriver de igen, så kommer bedstemor og bedstefar og oldefar og det hele. De kan jo ikke arbejde med, vi skal bare have hjælp. Det kan ikke være meningen, at vi skal tage deres problemer, mand. Det var fordi, at forældrene ikke vil indordne sig under det danske, mand. Det var udover børn, så ved de ikke, hvordan de rigtig skal opføre sig i skole og hjem og sådan noget. Nej, jeg synes godt, de kunne lave deres egen skole. Jeg synes, der er nogle ting, ikke? Jeg synes godt, de kunne indordne sig lidt under danskerne, fordi at de ligesom om, de holder sig sgu da i Europa, ikke også? Og så vil de slet ikke have noget med danskerne at gøre det. Så er de bare ligesom om, de er for eksempel Pakistan eller Jugoslavien, eller hvor de kommer fra. Så er de bare sådan, ikke? Det er strengt, du. De er jo ikke engang danskere, mand. Jeg kan heller ikke forstå, at danskerne de ikke laver forskel på mennesker. Så hvorfor kan de ikke lade menneskerne være, som de er, ikke? Det synes jeg er også lidt forkert af danskerne, ikke? Jeg har ikke nogen mål, men jeg synes lidt, det er forkert.